Hej, god aften, goddag. Mit navn er Jesper Bjarnesen. Jeg er musiker, sanger og guitarist. Jeg går ud fra, at du kigger med her nu, fordi du er på jagt efter en musiker, som skal passe ind i et arrangement, som du er ved at planlægge. Og jeg vil våge den påstand, at jeg måske kunne være den musiker, som du er på udkig efter. Jeg har i hvert fald næsten 35 års erfaring med at spille underholdningsmusik på professionelt niveau. Så hvad du end måtte have af forventninger til mig, så føler jeg mig ret sikker på, at jeg kan indfri dem. Og hvis ikke jeg føler mig sikker på det, efter vi måske har talt sammen, så kunne jeg ikke drømme om at tage jobbet. Så kan det være, at jeg hjælper dig videre til nogle gode kolleger, som jeg tror har det, du leder efter. På min hjemmeside www.bjarnesen.dk, der har jeg lagt nogle eksempler på, hvordan det lyder, når jeg spiller spisemusik, eller hvad jeg skal kalde det, og dansemusik, og jeg har skrevet om mig selv, så man kan orientere sig der. Det skulle virkelig være mig en fornøjelse at være med til at skabe den gode stemning ved dit arrangement, som jeg jo ikke ved, hvad er. Det kan være en 40, 50, 60 års fødselsdag og 90. Bryllup i anden forsøg måske, eller en konfirmand, eller firmafest, julefrokost med hele det blandede personale. Jeg ved det ikke. Det er bare vigtigt, at musikken den passer til arrangementet, og det skal jeg nok få det til. Så er der lige en vigtig detalje. Hvis du nu synes, det her det kunne være interessant, og du googler mig lige om et øjeblik for at finde ud af lidt mere, så må du ikke blive forvirret over, at der dukker mange forskellige og næsten mærkelige ting frem. Jeg er personligt vild med jazz og blues og rockmusik, og har spillet i mange år inden for de genrer på forskellige niveauer, og derfor ligger der mange forskellige ting. Det må du ikke blive forvirret af. Mine personlige musikalske præferencer, det er jo ikke dem, der er i fokus, hvis vi måske skal lave en aftale. Det er dine forventninger og ønsker, som jeg kommer for at indfri og efterkomme. Det må du ikke være i tvivl om. Jeg står som sagt til rådighed, og jeg håber, at du vil kontakte mig. Jeg er ikke landskendt, men jeg er landsdækkende.